Nej, min guldfisk var så ikke lyserød. Jo, den var. Hvad? Hvem er det, der løber derude? Rødt lys, de skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre, fordi jeg skal virkelig skide. What? Det er ikke godt. Nej, Shadis, prøv lige at se, der er en timer. Vi har så virkelig travlt. Okay, gør som mig, Shadis. Jeg har prøvet det her før. Så stille. Se lige min dansemus der. Nej. Shadis, nu har du bevæget dig. Du bliver skudt lige om lidt. Du kommer til at dø. Nej. Så skynd jer like for hendes. Hvis I liker den for 3 sekunder, så hjælper I mig med at overleve. Kom nu, please. I gjorde det. Yes. Og det sidste skridt. Sådan der. Oh my god. Tænk, at jeg overlevede. Shadis, skynd dig. 7 sekunder. Det er løgn. Det når jeg aldrig. Nej. Faktisk, I er nødt til at skynde jer ned og subscribe. Hvis I subscriber inden for 3 sekunder, så hjælper I mig. Please. Oh yeah. Jeg føler mig hurtig nu. Så er det fuld fart fremad. Nej, min guldfisk var så ikke lyserød. Jo, den var. Hvad? Hvem er det, der løber derude? Rødt lys, de skal ikke fortælle mig, hvad jeg skal gøre, fordi jeg